Altså, vi... Der står nogle olietunnel om, vi skal have... Ja, det er okay. Ja, velkommen i garagen. Yes. Det har taget nogle år, men nu er lykkedes det. Værsgo, nu har I mere at tage jer til. I mente bare, at I skulle lave den, og så skulle vi bare overtage den, eller hvad? Ja, det er jeres. Vi er jo ikke... Nej, for helvede. Vi er jo ikke bjergnedsuddannet nogen også. Det kan vi ikke forstå noget af. Jeg tager hovedet på noget. Ja. Sådan. Udskiftning af tændrørene på udstødningssiden i venstre side, så kører den perfekt. Kan du ikke sætte den til igen? Kan jeg sætte den til igen? Ja, fordi vi tager den herhen foran. Ja. Jeg vil lige have Centurion-garage nu. Nu er det en rigtig Centurion-garage, ja. Nu er der, du har to, der holder dig ind. Ja. Jeg synes, det er